får du bare lige besked på, hvorfor jeg ikke er enig og bla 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 bla. Altså, det kunne jeg godt fornemme. Nå, nu er du godt til på. Ja, det er mig. Nå, det er jeg. Det var lidt og nogle gange, og det var jo så der, hvor jeg tænker, da han meldte mig ind, uden at egentlig, om det bare var for at sætte dit pis på, at han bare gjorde det som en selvfølge, uden at egentlig at snakke med dig om det. Det kan også godt være. Og det har jeg nemlig haft tænkt, men det synes jeg altså var flot af Christian. Ja, det var det mega godt. Ja. Og sige sådan der. Og ja, jeg synes, at det var irriterende i starten. Og ja, jeg havde det der sådan, det skal hun da glade sig af. Det er ikke hendes børn, det skal mig og Christian klare. Ja, lige præcis. Men man bliver bare nødt til at indse, hvor vi har en 7-7. Det fungerer bare bedre, hvis det er, at alle voksne ligesom er inddraget. Ja. Og der er jo også, i starten var det jo meget, du læste jo bare beskederne. Det var ikke fordi du sådan deltog, men du vidste, hvad der skete. Ja. Nej, fordi jeg skal ikke blande mig nu. Og nu er det så mere Christian. Jeg skal ikke blande mig nu. Nu er det bare Christian, der læser, hvad der sker. Og så er det også Ja. Og så hvis der er noget, som er lidt af en dilemma, så holder jeg mig helt ud af det. Så nej, det tager jeg selv. Ja. Men jeg skal ikke blande mig. Men du ved bare hele tiden lidt, hvad der sker, og så kan du selv, hvornår har du lyst til at blande, hvornår det er relevant? Jamen til sidst, så synes jeg jo faktisk, det var meget rart, fordi jeg kan jo jeg kunne tilgå Aula, hvis det har været på en anden iPad, for man kan jo ikke tilgå 2 forskellige, altså andet ens egen børn, på den enhed, man er på. Ja. Og så havde jeg det på iPad'en, og så til sidst så kunne opdateringen, så var det logget af, og Christian kunne simpelthen ikke huske det der inde på Aula, vel? Og så nogle gange var det nemlig rart, når du så lige skriver, forresten, har du set det, der er skrevet det her? Og har du husket at skrive det her? Og... det er ligesom, at jeg tjekker aldrig Aula. Nej. Og jeg vil så sige, altså Christian, han, eller I hvert fald, jeg ved ikke, hvem er, men I er meget opdateret. Han er i hvert fald. Okay. Jeg er ikke Aula. Nej, jeg har ikke gået, det har han er. Det er oftest ja, Christian, han er inde på. Ja. Han ved ofte mere, hvad der sker på Aula, end jeg gør. Han er begyndt på det. Jeg har godt nok heller ikke været meget. Jeg er ikke engang selv god til det. Så er jeg bare derinde og tjekke. Ja. Altså på Maxis. Men det er det, der... og så kan man sige, i starten, så var det jo sådan lidt, om man skulle dele morrollen. Altså det der med, fordi så vidste du også, og så kunne du også, og sådan ting. Ja. Men det gør man jo ikke. Det er jo bare en ekstra voksen i børnenes liv, som ved, hvad der sker, og som så kan hjælpe og støtte og vejlede, fordi man er blevet inddraget. Men jeg tror også bare, at vi skal være taknemmelige for, at altså, både Emilie og Gav har givet dig at engagere sig, ikke? Altså, jo, det har jo lige været en ekstra hjælp. Lige præcis. Så det håber jeg også, at vi har sagt tak. Ja. Eller I føler jer værdsat. En ekstra voksen. En ekstra voksen, ja. Men jeg har helt klart nogle gange været i tvivl om nogle ting, hvis der har været et eller andet, der skulle tages op i vores tråd for eksempel. Hvor skal jeg deltage i det her? Skal jeg sige noget omkring det? Og så nogle gange, så lader jeg bare være. Og så snakker jeg med Christian, og så tænker jeg, at det kan du lige så tage. Ja. Og jeg tænker aldrig, at nu gav sur eller et eller andet. Altså det er bare, jeg tror bare, vi har fået sådan en forståelse af, at det er Christian og jeg og Gav, når hun, eller når du føler, når der føler for det. Altså jeg har jo sådan noget med hjemme hos Sander for eksempel. Men nogle ting hjemme hos os, der synes jeg jo bare, at forældremøder og alt det der, det synes jeg bare, det kan I gøre. Fordi det hvor de er omvendt hos mig for eksempel, hjemme hos Sanders far. Og der kan jeg godt nogle gange sidde og blive sådan, det var egentlig nok også meget rart, fordi jeg ved godt, hvorfor hun er der. Fordi jeg ved, at hans far er til mange møder og arbejder meget, og så ved jeg jo godt, at jeg kan gå til hende hjemme hos dem, hvis der er nogle emner, der skal tages op. med Sander til forældre? Ja, jeg gør. Altså i starten, og nogle gange, altså i starten, der kunne jeg godt blive sådan irriteret over, fordi jeg havde nemlig